Ja, lad os begynde med at bede, før vi åbner Guds ord sammen. Vor Far, du som er i himlen, tak for sabbaten, tak for sandheden, Jesus Kristus, som er vejen, sandheden og livet. Tak for, at vi kan komme til dig, som vi er. Jeg beder om, at du må tilgive os vores synd og rense os for al uretfærdighed. Jeg beder om, at du må fylde os med din hellige ånd, og han må være her, midt i blandt os og i os. Tak for, at du vil give os visdom fra ordet. Tak for, at Helligånden vil hjælpe os med at forstå det. Så jeg beder om, at du må velsigne denne stund, vi skal have sammen. Og jeg takker dig for alt. I Jesu Kristi navn. Amen. Ja, glædelig sabbat. Den mest velsignede dag på hele ugen. Gud har skabt hele verden. Himlen og jorden. Han har skabt os mennesker, og vi er underfuldt skabt. Gud er kærlighed. Han elsker os. Og han ønsker det bedste for os. Titlen på denne prædiken er Vasket ren. Og med udgangspunkt omkring tanker om rengøring, mener jeg, at jeg blev inspireret til denne prædiken. I København er der en kampagne, hvor der på biler, der fejrer og gør rent i byen, og på skraldespandene er plakater med teksten Ren København. Ren kærlighed til København. Renhed er i denne kampagne sat sammen med kærlighed. Jeg tænker, at kampagnen ønsker, at man selv skal tage ansvar for sit affald. Og det at smide affaldet i skraldespandene er mere rigtigt end at smide det på fortovet. Jeg har tænkt over Guds hus. Jeg har forstået dybere den vigtige mission, renhed i kirken og på toiletterne er. Og jeg er taknemmelig for denne indsigt. Alt er jo anderledes med Gud, og jeg er selv blevet gladere for at gøre rent, efter jeg er blevet syvendedags adventist og har forstået, at Gud er en ordens og renhedens Gud. Guds hus er vigtigt, men vort legeme er også Guds tempel. Lad os slå op i 1. Korintherbrev, kapitel 3, vers 16 og 17. I 1. Korintherbrev, kapitel 3, vers 16 og 17. Ved I ikke, at I er Guds tempel, og Guds ånd bor i jer? Hvis nogen ødelægger Guds tempel, skal Gud ødelægge ham. Til Guds tempel er helligt, og I er jo hans tempel. Vi vil også gå videre til 1. Korintherbrev, kapitel 6, vers 19 og 20. Kapitel 6, vers 19 og 20. Eller ved I ikke, at jeres legeme er et tempel for Helligånden, som er i jer, og som I har fra Gud,
og at I ikke tilhører jer selv. I er jo købt og prisen betalt. Er derfor Gud i jeres legeme. Jeg vil i dag komme ind på to systemer i kroppen, hvis opgave er blandt andet at holde vores krop ren. Nemlig fordøjelsessystemet og det lymfatiske system. Det er vigtigt, at fordøjelsessystemet har det godt. Jeg vil her læse noget af det op, som Ellen G. White har skrevet. I bogen Vejen til et bedre liv, side 257, står der: hvis maven ikke er i orden, går det ud over sindstilstanden. Man bliver irritabel, vred eller uretfærdig. Mennesker har svækket deres helbred på grund af forkerte spisevaner, har opgivet mange planer, som ville være blevet til velsignelse for verden. Der er også blevet begået mange uretfærdige, ja, ligefrem grusomme handlinger, fordi folk har haft dårlig mave. I bogen Råd og Vink står der på side 90: fordøjelsesorganerne spiller en stor rolle for vores livslykke. Gud har givet os forstand, og det er muligt for os at finde ud af, hvad vi bør spise. Bør vi ikke som forstandige mænd og kvinder studere madspørgsmålet og finde ud af, om vi tåler den mad, vi spiser, eller om den skaber vanskeligheder? Folk med sur mave har meget ofte også et surt væsen. Alt synes at gå dem imod, og de er tilbøjelige til at være gnavende og irritable. Hvis vi vil have fred med hverandre, må vi tænke mere på, hvad vi kan gøre for at have en fredelig mave. På side 113, der står der: når organismen må tage sig af de store byrder, som vi lægger på fordøjelsesorganerne, lider hele legemet, og hjernens nervekraft bliver svækket. Vi må lide straffen i vores eget legeme for hver eneste krænkelse af helselovene. Videre i samme bog på side 125: hvis vi kunne vække vort folks moralske følsomhed over for spørgsmålet om helsereformen, ville en stor sejr være vundet. Mådehold i alle ting her i livet må blive gennemført både i teori og praksis. Mådehold i mad og drikke, klædedragt og søvn hører med til det religiøse livs principper. Når sandheden kommer ind i sjælens helligdom, vil den give vejledning om behandlingen af kroppen. Det, som har med menneskenes helse at gøre, må ikke betragtes på en ligegyldig måde. Vores evige skæbne vil være afhængig af den måde, vi bruger vores tid, styrke og indflydelse på her i livet. Hvis det er første gang, man læser eller hører disse citater, kan det være med stor undren og ganske overvældende. Det er så langt fra, hvad majoriteten tænker, tror og gør. For mig, der hørte om syvende dags adventistbudskabet i 2006,
var der meget at forholde mig til. Alt var nyt. Alt. Og jeg priser Gud for mit liv i dag. Han er nådig. Vi har en frelser, og vi har en sand læge for vores fysiske, mentale og åndelige tilstand. Det er den samme person, Jesus Kristus. Vejen til et bedre liv, side 257. Vort legeme tilhører Kristus. Vi blev købt dyrt. Derfor kan vi ikke behandle legemet, som vi vil. Hvis man kender sundhedens love, har man pligt til at rette sig efter dem. Det er Gud, der har givet dem. Vi mennesker har pligt til at leve sundt. Vi må selv tage følgerne, hvis vi overtræder sundhedens love. Vi skal hver især stå til regnskab over for Gud. Derfor skal vi ikke spørge, hvordan bærer andre sig ad? Men, hvordan skal jeg behandle det legeme, som Gud har givet mig? Jeg vil gå videre til det lymfatiske system. I bogen Menneskekroppen, anatomi, fysiologi og sygdomme fra Politikens forlag står der på side 156. Flere systemer i kroppen bidrager til at beskytte mod en lang række farer, såsom solens ultraviolette stråler, kraftig varme, skadelige kemiske stoffer, fysiske skader samt truslen fra mikroorganismer såsom bakterier og virus. Blandt de vigtigste bolværker mod udefrakommende trusler er immunsystemet. Herunder det lymfatiske system. Det lymfatiske system er en integreret del af immunsystemet, og det indtager en central rolle for kroppens forsvar mod sygdom. I modsætning til blodet pumpes lymfen ikke aktivt afsted, men flyder i stedet passivt frem, når lymfekarrene presses sammen af de omgivende muskler under deres bevægelser. Da jeg gik på konservatoriet med sang som hovedfag, sagde min lærer, at blot elastikken i et par strømpebukser kunne stoppe den dybe vejrtrækning. Da jeg gik på kursus til lymfatisk drænageterapeut, underviste læreren i den dybe vejrtrækning, da den er med til at drænere lymfesystemet. Sådan er vi skabt. Som der stod, pumpes lymfen ikke aktivt afsted, men flyder i stedet passivt frem, når lymfekarrene presses sammen af de omgivende muskler under deres bevægelser. Ved at trække vejret dybt, dræneres lymfesystemet i benene automatisk. En anden måde, hvorpå lymfesystemet i benene dræneres automatisk, er, når vi går. Musklernes bevægelse presser væsken fremad. Dette viste læreren os på billeder. Men også, hvordan man ved at gå i sko med høje hæle, blandt andet hindrer denne bevægelse, hvilket ikke er hensigtsmæssigt. På værtslige uddannelser har jeg lært af lærere, der har studeret kroppen, Guds skaberværk, at der er noget tøj
og fodtøj, der er mere hensigtsmæssigt end andet for vores fysiske helse. De ønskede det bedste for mig. Og at give mig denne viden, så jeg havde mulighed for at vælge. Og også for at give denne viden videre til andre. Jeg har brugt både tøj og fodtøj, som var højst uhensigtsmæssigt i forhold til min fysiske helse, og derved også for min mentale og åndelige tilstand, da jeg nu ved, at det hele hænger sammen. Da jeg senere læste det næste citat, glædede det mig. Christian Temperance and Bible Hygiene, side 91. Vend jer bort fra modeplancherne og studér den menneskelige organisme. Personligt er et af mine mål nu, med den måde jeg spiser og klæder mig på med tøj og fodtøj, at det giver mig godt blod og en god blodcirkulation. Som der står i 3. Mosebog, kapitel 17, vers 11, i 1992 oversættelsen og også i den engelske. For kødets liv er i blodet. Ellen White skriver det således i 2. Testimonies 531. Fuldkommen helse afhænger af fuldkomment kredsløb eller cirkulation. Vi er i en kamp. Og den store strid foregår i vores egne liv og hjerter. Lad os gå til 1. Peters brev, kapitel 2, vers 11. 1. Peters brev, kapitel 2, vers 11. I elskede, jeg formaner jer som fremmede og udlændinge. Hold jer fra de kødelige lyster, som fører krig imod sjælen. Jeg ved, at jeg har en menneskelig, syndig natur. En syndig menneskelig natur. Synden ligger mig nærmest. Så hvordan kan jeg få lyst til at gøre det, der er det mest hensigtsmæssige? Det gode for min krop, mit sind og åndelige sundhed. Gør alt til Guds ære. Hvordan kan jeg blive befriet fra trældom af mine syndige lyster, dårlige vaner, dette fængsel, der holder mig fanget? Hvordan er det muligt? Jeg kender den erfaring, Paulus beskriver i Romerne 7:19. Det gode, som jeg vil, det gør jeg ikke. Men det onde, som jeg ikke vil, det gør jeg. En håbløs og elendig tilstand, som Gud i hvert fald ikke ønsker, at jeg eller nogen anden skal være eller forblive i. Et uomvendt hjerte og sind. De næste citater er skrevet til mig og alle mennesker. Councils on Health, side 31. Selve essensen af evangeliet er genskabelse. Selve essensen af evangeliet er genskabelse. Og frelseren vil have os til at bede de syge, de håbløse
og de plagede om at tage fat i hans styrke. Jeg må sige ja til invitationen fra Jesus, som det står i Matthæus evangeliet, kapitel 11, vers 28 og 29. Kom hid til mig, alle I, som er trætte og tyngede af byrder, og jeg vil give jer hvile. Tag mit åg på jer og lær af mig, til jeg er sagtmodig og ydmyg af hjertet. Så skal I finde hvile for jeres sjæle. Den store mester, side 219. Med disse ord henvender Jesus sig til hvert eneste menneske. Hvad enten de ved det eller ej, så er alle trætte og tyngede af byrder, som kun Kristus kan borttage. Den tungeste byrde, vi bærer på, er syndens byrde. Hvis det blev overladt til os selv at bære denne byrde, ville den knuse os. Men han, som er uden synd, har taget vores plads. Det næste citat er et, jeg holder meget af og læser jævnligt, da det er så præcist, synes jeg. Den store mester, side 215. Når sjælen overgiver sig til Kristus, tager en ny magt, det nye hjerte i besiddelse. Der sker en forvandling, som mennesket aldrig selv kan bevirke. Dette er en overnaturlig begivenhed, som fører et overnaturligt element ind i den menneskelige natur. Den sjæl, som har overgivet sig til Kristus, bliver til hans fæstning, som han forsvarer midt i en oprørsk verden, og han vil ikke, at dig i den skal kendes anden myndighed end hans egen. En sjæl, som således er i de himmelske magters varetægt, er uovervindelig for Satans angreb. Det eneste forsvar mod det onde består i, at Kristus bor i hjertet ved troen på hans retfærdighed. Hvis vi ikke kommer i en levende forbindelse med Gud, vil vi aldrig kunne modstå den onde påvirkning af egenkærligheden, nydelsessyn og fristelsen til at synde. Vi giver måske afkald på mange dårlige vaner. For en tid tager vi måske afstand fra Satan, men uden en levende forbindelse med Gud ved minut efter minut at overgive os til ham, vil vi blive overvundet. Hjertet, skrev David om i salme 51, vers 12. Skab mig, o Gud, et rent hjerte. Råd og vink, side 30. Omstændighederne kan ikke lave reformer. Kristendommen kræver en forandring af hjertet. Hvad Kristus arbejder indefra, vil arbejdes udad, dikteret af et omvendt intellekt. Planen at begynde udefra og forsøge at arbejde indad har altid fejlet og vil altid fejle. Guds plan med dig er at begynde ved selve sædet for alle vanskeligheder, hjertet, og derefter ud af hjertet vil udgå retfærdighedsprincipper. Reformationen vil være udvendig, såvel som indvendig. Kampen er beskrevet i Galaterbrevet, kapitel 5,
vers 16 og 17. Galaterbrevet, kapitel 5, vers 16 og 17. I skal vandre i ånden, siger jeg, så vil I ingenlunde fuldbyrde kødets begæringer. De kødet begærer imod ånden, og ånden imod kødet. De to ligger nemlig i strid med hinanden, så I ikke kan gøre det, som I gerne vil. Vore legemer er Guds tempel. Den store mester, side 101. Ved I ikke, at I er Guds tempel, og Guds ånd bor i jer? Hvis nogen ødelægger Guds tempel, skal Gud ødelægge ham. Til Guds tempel er helligt, og I er jo hans tempel. 1. Korintherbrev, kapitel 3, vers 16 og 17. Intet menneske kan ved egen kraft udrydde de onde ånder, som har taget dets hjerte i besiddelse. Kun Kristus kan rense sjælens tempel, men han tiltvinger sig ikke adgang. Han kommer ikke ind i hjertet, som han i gamle dage kom ind i templet. Men han siger, se, jeg står for døren og banker. Om nogen hører min røst og åbner døren, der vil jeg gå ind til ham. Åbenbaringen 3:20. Han kommer, og ikke blot for en enkelt dag, for han siger, jeg vil bo og vandre iblandt dem, og de skal være mit folk. Han vil træde vores brøde under fod. Du vil kaste alle vores synder i havets dyb. 2. Korintherbrev, kapitel 6, vers 16. Og Mika 7:19. Hans nærhed vil lutre og helliggøre sjælen, så den kan blive et helligt tempel for Herren og en Guds bolig i ånden. Efeserbrevet 2, vers 21 og 22. Helligt tempel. Gud ønsker, at vi skal helliggøres. Johannes evangeliet kapitel 17, vers 19. Johannes evangeliet kapitel 17, vers 19. Der står: og jeg helliger mig selv for dem, for at også de må være hellige ved sandheden. Hellighed. Hvad vil det sige? Den store mester, side 377. En omvendelse er ikke ægte, hvis den ikke medfører en reform. Kristi retfærdighed er ikke en kappe, hvormed man kan tildække synder, man ikke har bekendt og afstået fra. Den er et livsprincip, der forvandler karakteren og behersker ens vandel. Hellighed vil sige helt at leve for Gud. Hellighed vil sige helt at leve for Gud. Det betyder en fuldkommen overgivelse af hjertet og livet til bolig for de himmelske grundsætninger. Når al synd er bekendt i forgården i helligdomstjenesten, kan man gå ind i de hellige og blive helliggjort. Messages to Young People, side 35.
Retfærdighed indad til. Bevidnes ved retfærdighed udad til. Han, som er retfærdig indad til, er ikke hårdhjertet og usympatisk. Men dag for dag vokser han op til Kristi billede, i det han går frem fra kraft til kraft. Han, som er ved at blive helliggjort ved sandheden, vil være selvkontrolleret og vil følge i Kristi fodspor, indtil nåden fortaber sig i herligheden. Den retfærdighed, ved hvilken vi bliver retfærdiggjort, tilregnes os. Den retfærdighed, ved hvilken vi bliver helliggjort, tildeles os. Den første er vor ret til himlen. Den anden er vor egnethed til himlen. Lad os gå til Romerbrevet kapitel 6, vers 22. Romerbrevet kapitel 6 og vers 22. Men nu, da I er blevet frigjort fra synden og er blevet trælle under Gud, har I den frugt, at I helliggøres, og det ender med evigt liv. I bogen Kraft fra det høje, side 212, der står der, hvad er helliggørelse? Det er at overgive sig selv helt og uden forbehold til Gud, med sjæl, legeme og ånd. At handle retfærdigt, elske barmhjertighed og vandre ydmygt med Gud. Det er at kende og at gøre Guds vilje uden hensyn til sig selv eller sine egne interesser. Vær himmelsindet, ren, uegennyttig, hellig og uden plet og lyde. I 4. Bible Commentary, side 1154, der står der, det kristne liv er et liv med daglig overgivelse, underkastelse og uafbrudt sejr. Mesterens efterfølger, side 295. Helliggørelse opnås ikke i løbet af et øjeblik, en time, en dag, men i løbet af et helt liv. Den vindes ikke ved en lykkelig stemning, men er frugten af bestandig at afdø fra synden og leve for Kristus. Uret kan ikke gøres god igen, og heller ikke kan sindet omskabes ved svage, periodiske bestræbelser. Det er kun ved langvarige og udholdende bestræbelser, hård disciplin og alvorlig kamp, at vi kan sejre. Vi ved ikke den ene dag, hvor hård kampen vil blive den næste. Men så længe Satan regerer, må vi undertrykke vort eget jeg og overvinde skødesynder. Så længe vi lever, vil der ikke blive nogen standsning. Intet punkt, hvortil vi kan nå at sige, nu har jeg nået det. Helliggørelse er frugten af livsvarig lydighed. I bogen Troen, jeg lever af, side 111. Helliggørelse
er ikke blot en teori, en følelse eller en række ord, men et levende, aktivt princip, som kommer ind i hverdagslivet. Det kræver, at vores vaner med hensyn til at spise, drikke og klæde os er sådan, at vi bevarer fysisk, mental og moralsk sundhed, så vi kan bringe Herren, vores lægemer, ikke som et offer, der fordærvet af dårlige vaner, men som et levende offer, helligt og Gud velbehageligt. Når vi studerer Bibelen og Ellen White skrifter, er det mit håb for mig selv og for jer, at vi må erkende vores hjerters sande tilstand. Mit hjerte er bedragerisk. Når jeg erkender, som der står i Åbenbaringen 3:17, at jeg er elendig, er ynkværdig, at jeg er fattig, blind og nøgen, så er der håb. Når jeg gør, som Johannes Døber opfordrer mig og os alle til, i Johannes Evangeliet kapitel 1, vers 29, at se Guds lam, der bærer verdens synd, der tager bort verdens synd, så er der håb. For ved beskuelsen af Kristus dvæler vi ved en kærlighed, der er uden grænser. Når en person ser og forstår Guds hellighed og Jesu Kristi syndfri liv, og så ser og erkender sin egen tilstand, vil denne person aldrig sige eller mene, at han er syndfri eller hellig. Mesterens efterfølger, side 296. Ingen af apostlene eller profeterne hævdede at være syndfri. Mennesker, der har levet Gud allernærmest. Mennesker, der hellere ville ofre selve livet, end bevidst begå noget forkert. Mennesker, som Gud har hædret med guddommeligt lys og kraft, har indrømmet deres naturs syndighed. De har ikke sat deres lid til sig selv. De har ikke påberåbt sig nogen egen retfærdighed, men har fuldt ud stolet på Kristi retfærdighed. Således vil det gå alle, der ser på Kristus. Jo nærmere vi kommer Kristus, og jo klarere vi fatter hans væsens renhed, jo tydeligere vil vi komme til at se syndens overvældende syndighed, og jo mindre vil vi føle trang til at prise os selv. Lad blot de engle, som skal berette, skrive historien om Guds folks hellige kampe og strid. Lad dem berette om deres tårer og bønner. Men lad ikke Gud blive vanæret ved denne erklæring fra menneskers læber. Jeg er uden synd. Jeg er hellig. Helliggjorte mennesker vil aldrig formaste sig til at fremkomme med den slags udtalelser. Gud er kærlighed.
loven er retfærdig. Og det er syndigt at overtræde de fysiske og åndelige love, Gud har givet. Satan forsøger at få menneskene til at tro, at det var og er umuligt for os at adlyde Guds love. Men Gud siger noget andet i 1. Johannes brev, kapitel 5, vers 3 og 4. Det er nogle af de sidste vers, jeg for nylig har lært udenad. 1. Johannes brev, kapitel 5, vers 3 og 4. Og her står der. Til dette er kærlighed til Gud, at vi holder hans bud, og hans bud er ikke byrdefulde. Til alt det, som er født af Gud, sejrer over verden, og dette er den sejr, som har sejret over verden, vor tro. På fast grund. Side 333. Vi må alle vokse i åndelig erfaring. Ofte kommer vi til kort i vores forsøg på at efterligne det guddommelige mønster. Vi må ofte bøje os og græde ved Jesu fødder. Fordi vi fejler og kommer til kort. Men vi må ikke miste modet. Vi må bede mere inderligt. Tro mere helt. Og forsøge igen med et fastere forsæt at vokse op til at ligne vor Herre. Når vi ikke stoler på vor egen styrke, vil vi sætte vor lid til vor genløser styrke og prise Gud, som er vor frelser og Herre. Emnerne, jeg har taget op i dag, er selvfølgelig meget dybere, end jeg selv har forstået dem, og hvad jeg har delt med jer i denne prædiken. Gud er kærlighed, og sand kundskab er fra ham. Og jeg takker Gud for livet, og for hvad jeg har forstået indtil nu, det giver håb. Jeg ønsker at opfordre til, som der står i Johannes evangeliet, kapitel 7, vers 52. Slå efter, så skal du se. Det er vigtigt at studere emnerne for sig selv. For ingen skal stole på mig mere end på Gud. Ingen bør stole på sine forældre, bedste forældre. Børn, ægtefælle, venner, læger eller præster. Mere end på Herren vor Gud. Det er farligt at stole på svage og fejlende mennesker mere end på Herren vor Gud. Vi har livgivende løfter i enhver situation. Og 1. Thessalonikerbrevet, kapitel 5, vers 24, klynger jeg mig blandt andet til. Trofast er han, som kalder jer. Han vil også gøre det.
jeg vil bruge som appel. Nogle spørgsmål. Der står i Review and Herald, 25. september 1888. Hvert øjeblik er den mest velvorlige vigtighed for Guds barn. Spørgsmålene, der skulle komme til hvert hjerte, er: er jeg en kristen? Er Guds ord mit studium? Bor Kristus i mit hjerte ved tro? Er Guds lov reglen i mit liv? Trænger de ransagende sandheder, jeg erklærer at tro på, igennem i de allerhemmeligste steder i mit liv? Udfører jeg dets principper i mit forretningsliv? Har indflydelsen, jeg udøver, en frelsende kraft på dem, jeg omgås med? Lad os knæle, de der kan, og lad os bede sammen. Kære far, vi kommer til dig, svage og fejlende, som vi er, og takker for din frelsesplan. Tak for Jesus Kristus, som døde på korset. Tak for den ufattelige kærlighed. Tak for, at der er håb. Tak for, at du ønsker at give os kraft til at sejre over enhver fristelse. Tak for, at når vi falder, at vi kan komme til dig og bede om tilgivelse. Tak for, at du elsker os. At du har så stor en omsorg for os. Fysisk, mentalt og åndeligt. At du ønsker at gøre os hele. O far, hjælp os denne sabbat med at komme nærmere dig, som vi aldrig har været før. Hjælp os, kære Gud, med at erkende vores hjerters sande tilstand, så vi forstår vores magtesløshed og nød, og at vi har brug for hjælp. Og hjælp os med at komme til dig, for du er vores frelser. Du elsker os, og du ønsker det bedste for os. Vær med os nu. Velsign denne dag. Og vær med alle, vi tænker på. I Jesu Kristi navn. Amen.